Følge programmet, så skulle det være det tidspunkt, vi startede på. Jeg vil gerne starte med at byde alle sammen velkommen. Tak til Lindø, for at vi må være her. Og lige vende tilbage til, hvem vi er. Jeg er formand for den der voldsomt store forening, der hedder Svinger i Svendborg. Min navn er Svend Erik. Jeg har været formand i halvanden år. Før den tid var Søren Bøving formand. Da han ikke er pensionist endnu, så har han ikke helt så meget tid, som vi andre har til derfor. Jeg vil sige, at vi kørte faktisk et halvt års tid uden formand. Det gik faktisk næsten bedre, end det gør nu. Det er sådan en gang imellem. Hvis man skal prøve at kigge på baggrunden for, at vi er her i dag, så er det jo startet tilbage i 2011, hvor der i Svendborg sad fire pensionister ude på noget, der hedder Fiskopvejr. De sad og kiggede rundt og havde ikke rigtig noget at give sig til det, og så fandt de ud af, at man skulle lave nogle ting, der kunne sådan sætte Svendborg på verdenskortet. Et af de ting, de ville lave, det var så det her pendul, som skal være nede på centrumpladsen. To andre ting, det var noget omkring at lave nogle planetcirkler. Så var det noget med at få en eller anden gejser ude i Svendborg Sund, som skulle sprøjte noget vand op. De to sidste er ikke så langt endnu, men i dag er det pendul. De fire pensionister, der var der engang, at de tre af dem er til stede her i dag. Jeg ved ikke, om vi lige skulle tage og se dem alle tre, når de vil rejse sig op. Det er Svend Erik Hansen der, Leif Alten og Poul Vase, som har siddet der og studeret. Det er så cirka godt fem år siden, at det startede. Det endte så med, at man til det sidste Poul Vase gik rundt sådan og udbredte ideen i byen, og der blev så stiftet en forening, jeg tror det var i efteråret 13, kan det ikke godt passe, cirka tre år siden, og vi er i dag cirka 60 medlemmer. Vi har en bestyrelse bestående af 8 mennesker efterhånden, hvor jeg flere også er her i dag. Søren er der, og vi har også, hvor sidder Inger henne dernede, Inger Allan, så har vi en stykker, som ikke kunne være der. Men vi er altså i dag cirka 60 medlemmer fra sådan en forening. Lige omkring det tidspunkt, tror jeg, man fik en kontakt til Peter Placevic, som er her fra Lindø, og begyndte sådan at snakke sammen, om man kunne lave et eller andet i et forsøg. Det krævede nogle penge, og de penge har vi så fået ved, at vi har fået 2x75.000 i tilskud i, jeg ved ikke, om man kan kalde det sponsor, fordi jeg ved ikke, hvor stor reklameeffekten er, men jeg håber da, det er sponsor, fordi så er det fradragsberettiget, hvis det har den virkning. Men vi har fået 75.000 fra Halberg AS og 75.000 kroner fra Fonden for Fynske Bank, således vi har den økonomi, der gør, at vi kan gennemføre det forsøg, som vi skal se i dag. Og det er ligesom det, der har været arbejdet med nu i efterhånden i 5 år, mere og mere koncentreret inden for det sidste år. Og derfor er vi så kommet frem til det, som vi skal gøre i dag, og det skal vi så høre lidt mere om i løbet af den halve time, tre kvarter, hvor vi er her. Selve ideen med at lave forsøg, det er jo at finde ud af, om det overhovedet kan lade sig gøre at få et 64 meter højt pendul til at svinge frem og tilbage ned på centrumpladsen, uden at det går som vinden blæser. Det er altså det, som vi skal forsøge i dag. Det er noget med vindpåvirkning, og det er noget med påvirkning af den her lille snor, der skal bære de her cirka 1,3-1,4 tons, som skal svinge derned. Det er ligesom forsøget skal vise. Selve programmet i dag, det er, når jeg er færdig her, så vil Peter Placevic fortælle lidt om selve området her, hvor vi er. Bagefter vil Ivar Balslev fortælle lidt omkring selve forsøget, om teorien bagved den her pendul, som vi godt en gang imellem kan forstå, men ikke hele tiden. Men det kan vi forstå, når han har fortalt lidt om det. Og til sidst så vil Peter Placevic igen fortælle om selve det fysiske gennemførelse af forsøget, som foregår ude. Jeg vil også gerne benytte lejligheden til at sige tak til de samarbejdspartnere, vi har. Selvfølgelig primært Peter, som står for, og alle andre herude fra Lindø, som står for det praktiske ude. Vi har mødt meget, meget stor velvilje ude, det er vi meget, meget glade for. Vi vil også selvfølgelig takke de andre, som har været med. Vi har smeden til at lave selve kuglen, som vi vil se derude. Den er vist. Jeg har ikke selv set den, men den sidste er imponerende. Jeg får heller ikke engang lejlighed til at se den i dag, fordi lige snart vi er færdige her, så kører jeg videre til København. Også en tak til Batslev, som har forsynet os med nogle formler,
som vi ikke alle har forstået, men som vi snakker rigtigt. Det har virkelig været spændende. Og selvfølgelig også tak til vandmålerfirmaet, som har lavet nogle målinger allerede i formiddag, og der kan I se noget af derude, hvordan deres udstyr det virker. Det bliver jeg glad for, at der er så mange, der har været velvillige, og selvfølgelig koster det lidt for os, men vi har fået fantastisk velvillige, eller mødt fantastisk velvillige alle vejen fra. Også igen tak selvfølgelig til vores sponsorer, som har gjort det økonomisk muligt for. Selvfølgelig også tak, fordi I er kommet. Tak til vores medlemmer, der støtter. Det er jo ikke således den store økonomi i hvem medlem, det koster 100 kroner i året. Og vi sender klar opkrævning ud igen. Okay. Der er ikke en tal for i år endnu, men det skal vi nok have gjort her i meget lang tid. Når vi nu er færdige med det her forsøg, hvad gør vi så? Ja, så forsøger vi, og så bliver der analyseret på, hvad betyder de her forsøg? Hvad kommer der ud af det? Kan vi køre videre med det? Det vil blive orienteret om i praksis ved at stå nu på vores hjemmeside. Så har vi noget, som Erik er færdig i Facebook. Der vil også blive skrevet en hel masse, og vi har også et nyhedsbrev, som vil blive sendt ud forventeligt inden jul. Det vil jeg altså høre mere til. Nu så vi jo i går, tror jeg det var, eller forgårs i medierne, var det i går, at Svendborg bliver værtsby for 2021 landstævnen for DGI. Modtaget er jo så, at vi starter det her med jul med at svinge samme dag, som landstævnen det starter. Det kunne i og for sig være interessant. Det kunne måske også gøre, at det var lidt lettere at skaffe sponsorer til det, fordi der kommer selvfølgelig et økonomisk spørgsmål. Men det er det, der vil sådan ske de næste 5 år. Nu har vi taget 5 år til behandling, 5 år til at få det op at køre. Endnu en gang, velkommen. Håber I får en fornøjelig timer her, og kan se pendulen svinge, så vil jeg give ordet til Peter. Så. Jamen, goddag og velkommen til Netfø Kort og Udelsen. Jeg hedder som sagt Peter Placebis, afdelingsleder for vores løft- og transportingeniering-afdeling. Det vil sige, når noget går galt, når noget vælter eller falder med, så er det min skyld. Så må det være det, der ligger i det. Jeg vil lige give jer en, jeg skal prøve at gøre det lidt kort, men sådan en præsentation til, hvad er det Netfø Kort og Udelsen, hvor kommer vi fra, og hvem er vi i dag? Uden overhovedet at snakke med du, og så tager vi det bagefter. Og det her, det starter egentlig med en film. Den er ikke frygtelig langt, 2,5 minutter, så I kommer forhåbentlig til et bedre for mig. Men til gengæld, så har I dermed hørt en masse om, hvem det er nu. Welcome to Lindø Port of Odense, Denmark's third largest port, specialized in bulk handling, offshore constructions and shipyard activities. 6.4 million square meter industrial area and more than 4.4 kilometers of quay and cranes up to 1,000 tons. From the port office we operate our quay facilities and the cross-channel bridge where our master mariners welcome ships to Odense and Lindø. An extra 500,000 square meter new land is taking shape for even more activities. Our experienced crane crew at Terminal North operate our bulk cranes, focusing on efficiency, accuracy and safety to service our guests all year round. At Main Gate, port security welcomes guests and all access to the area is restricted, however open for business 24/7 all year round. Our port personnel within service and facility management maintain and develop the area to meet the demands of companies and guests. At Lindø, almost 100 blue industry companies are on site making use of production halls, storage areas and service facilities like canteen, changing rooms, conference centre and project offices. Large production halls, heavy load transporters and large cranes is our trademark. We move up to 1,000 tonnes as part of our regular setup, and up to 2,000 tonnes for special projects. Every job is unique, and our specialised transport engineering team plan all heavy lift activities together with our customers. 3D lift instructions, rigging calculations and lift plans are approved before toolbox meetings. Our experienced operation team takes over and executes the lift, focusing on efficiency, accuracy, and safety to service our customers 24/7 all year round.
Flexibility, safety and a strong focus on understanding customers' business is our business. Your challenges are our challenges. Your success is our success. Welcome to Lindo, Port of Odense. Ja. Det gik jo hurtigt, 2,5 minutter. Lidt om vores historie. Området vi er på i dag, det er jo det tidligere Odense Stålskibsværft. Stiftet af A.P. Møller personligt i 1918. Der var ingen af hans aktionærer, der ville være med, så det gjorde han selv. Det var først senere, det blev et aktieselskab. Der startede man ind ved Odense Kanal, hvor man stadig kan se resten af det. I 59 blev man så Lindø afdelingen af Odense Stålskibsværft. Og jeg tror, det var i 62, der leverede man det første skib udefra. Parallelt med det, så skete der jo det, at i 1992, der åbnede Odense Havn, det der hed deres Lindø Terminal, som jo, selvom det var Odense Havn, åbnede i Munkebo Kommune. Og det har jo så været værftets nabo i mange år. I 2009 besluttede A.P. Møller, at man ikke længere ville bygge skibe, så fra 9 til 12, der skete der det, at man parallelt med, at man byggede de sidste ca. 15 skibe, man havde i ordrebøgerne, der begyndte man gradvist at udvikle området til industripark, sådan at man fadede ud på skibsbygningen, og så i takt med, at arealer og materiale blev frigivet, så etablerede man en industripark. Paradoxalt nok, så var det i den periode, der blev bygget flere skibe på Lindø. Der byggede man faktisk i de sidste år skibe i alle tre tørdokke, det man aldrig prøvede før. Og mens man byggede de sidste, der lavede man dok 4. Fordi den første lejer, vi fik, det var Fredericia Skibsværft, der flyttede herover og begyndte at kalde sig faldjern, at de skulle bruge en ekstra dok. Så det var lidt underligt for alle de der mennesker, der mistede deres job og går og kigge på, at nu udvidede man bygget i videnskab. Men det har vi. Der var lige lidt stille i 2012, men ellers så er det egentlig det, vi har set siden. Det har været sådan en opadgående kurve. I 2013 lavede vi sorte tal på bundlinjen i Lindø Industripark, hvilket gjorde, at Odense Kommune så synes det var en god idé at købe os. Så her 1. januar 2014 blev vi overtaget af Odense Havn, som er en kommunal selvstyrehavn. Så i dag er det sådan, at Odense Havn, som er en kommunal selvstyrehavn, ejer et holdingselskab, som ejer Lindø Industripark AS. I praksis fungerer det som en forretning, og vi kalder det Lindø Port of Odense, men det er egentlig to selskaber. Indtil 1. januar, der bliver vi et kommunalt aktieselskab under en hat. Undskyld. Ja? Det kriber lidt med at høre på skolen. Jeg skal prøve. Som skrevet står, vi betragter os i dag som en stor port, en stor havn. Tre terminaler. Et gamle inderhavn, som vi kalder City-terminalen. Det gamle Lindø Skibsværk, som vi kalder Terminal Syd. Og Odense Havneterminal her ude nordfor, som vi kalder Terminal Nord. Cirka 160 forskellige selskaber, hvoraf de 88 de er på det område, der var Odense Stålskibsværft. Og cirka 4.000 arbejdspladser. Og så er vi jo gået fra at være en havn af regional betydning, så er vi i dag Danmarks tredje største havn, så vi har, siger, vi har national betydning, og vi er en stor spiller i det, der hedder offshore, som dækker over offshore vind og olie og gas, hvor vi primært er i offshore vinddelen. Alle de her tal skal jeg trække jer med. Igen på byen, hvor havnen mere eller mindre er under afvikling, i hvert fald den indre del. Det tidligere skibsværftsområde her, hvor aktiviteterne de sådan følger en sinus på, cirka ligesom et pendul svinger. I øjeblikket er vi nede i bunden, det er også derfor, vi har tid til at lave pendul. Og så Terminal Nord her, hvor vi er i gang med at udvide med 500.000 kvadratmeter ud i fjorden. Og dermed får vi også cirka en kilometer kaj ekstra. Blue Industries, det vil sige, det er alt, hvad der er maritimt eller offshore. Det er lidt interessant. Hvis tømmermester Jessen nede fra Langeskov, han ringer og spørger, om han kan leje en bygning eller et areal ud, så får han nej. Det kan han ikke, fordi de virksomheder, der skal herud, det skal være nogen, der understøtter hinanden, så man får klyngeeffekten.
Så det skal være relateret til den maritime branche eller til offshore-branchen. Så det skal enten være virksomheder, der arbejder direkte i det, eller som har deres primære underleveranceaktivitet ind til de virksomheder. Nu er det, vi er gode til på Lindø, i modsætning til mange andre havne, det er at håndtere store ting. Og det er selvfølgelig arven fra skibsværftet, der gør det. Så det, at vi sådan rutinemæssigt kan flytte 1000 tons ind og ud over kaj, og også køre rundt med det på området, og lidt mindre rutinemæssigt faktisk kan køre med over 2000 tons, f.eks. oliebrugsektionerne, det gør, at vi adskiller os meget fra de fleste andre. I andre havne, der skal man typisk bruge nogle millioner på at mobilisere en eller anden specielt kran, som så står i 14 dage, og så skal den pakkes sammen og sendes væk igen. Og så har et kranløft kostet 10 millioner, inden man er færdig. Vi går egentlig bare ud og starter og kører, og så stopper vi igen og går hjem. Så det er sådan lidt der, hvor vi adskiller os fra mange. En lang liste over virksomheder, dem der gerne vil læse den, de kan finde den på nettet. Det her, det er vist det, der hedder en artist's impression af vores nye havneudvidelse. Det bliver over midt i, at der kommer til at stå alle de her bygninger, for man kan jo ikke komme frem med en ordentlig transport nogen steder. Så det er alt, det bliver meget, meget flat som udgangspunkt, så man kan køre alle steder med ting, der er 30 eller 50 meter brede. De der bygninger, hvis det egentlig skal være, det er sådan, de, så må de sætte dem her over bag. Så er der jo Inderhavnen. Det følger jeg ikke så meget med i. Jeg bor heldigvis ikke talt derinde her, så nu kan de udbygge alt det, de lyster. Men det, der sker, det er jo, at i de her år, der sælger vi som havnevirksomhed areal fra i Inderhavnen, og der er jo en udvikling derinde. Men det betyder jo også, at de godsrelaterede aktiviteter, de rykker længere og længere ud i kanalen. Så vi skal ud til Odensbro faktisk for at, i det område for at finde aktiviteter om ganske få år. Der er vel en enkelt betonvirksomhed, og så Sportland Cement, det er vel de aktører, der er tilbage inde i selve Inderhavnen. Og ellers så bliver det jo husbåde og grønne områder og så videre, som vi kan se, at der bliver bygget. Jeg har selv haft fornøjelsen af at bo i en lejlighed i bunden der. Så jeg har prøvet at bo på en byggeplads. Lidt om Lindø Training Center. Vi har taget initiativ til sammen med nogle af Fyns uddannelsesinstitutioner, Syddansk Universitet, Erhvervsakademi Lillebælt, CIMAC, altså Svendborg Maritime Academy, Syddansk Erhvervsskole osv., der har vi startet det, der hedder Lindø Uddannelsescenter, hvor man simpelthen herude skaber en geografisk lokation og skaber et forum, hvor man kan samarbejde med uddannelsesinstitutionerne om projekter og bachelor, praktik og så videre, men også omkring lærlingeforløb. Blandt andet arbejder vi på, at der er virksomheder på Lindø, der går sammen om at uddanne lærlinge. Dels så små virksomheder, der ikke selv kan være en læreplads, de kan samarbejde om det, og dermed være med til at uddanne unge mennesker, men også så lærlingene kan få så bred en uddannelse som muligt, fordi mange af virksomhederne er meget specialiserede, og så kan man rotere folk. Så det er noget, vi har arbejdet meget på at være med til at understøtte, så vi får noget uddannelse i gang herude. Fordi stort set alle de virksomheder, der er i de faggrupper, der er interessante for os herude, de skriger på arbejdskraft. De kan simpelthen ikke få kvalificerede mennesker, der kan de ting, de skal bruge. En forårsdag i 2014, havvindmøllefundamenter, der ikke er rejst op endnu, alle vejene og stumper til dem, og en bord ikke ind til service. Det er meget godt billede på, hvordan hverdagen ser ud nu. I øjeblikket er her usædvanligt stille. Lige i de her dage. Kommer I igen om 3 måneder, så ser det sådan der ud igen. Det var lidt om Lindø. Jeg vil ikke bruge mere tid på det. Så hvis man mindre, der er nogle hurtige spørgsmål, så tror jeg, det giver ordet til Falsen. Det er til visevalg, vi lavede her til formiddag. Og jeg vil gerne lige fortælle her, hvilken fascination der ligger bagved Svendborg-pendulet. Som selvfølgelig er spændende at have et højt tårn at se på, men det er der mange andre steder. Men det vil jeg fortælle om, den fascination, og også hvilke slags oplysninger vi
har søgt ved at lave sådan en stor forsøg. Nu skal lige sige, hvem er jeg? Jeg hedder Jo Balslev, og jeg er tidligere fra SDU, og er nu på et firma, der hedder Technologies, der laver robotoperation og automatisering. Jeg er teknisk konsulent for Det Svinger i Svendborg, så jeg har ikke nogen egentlig sådan hjemstavnsfornemmelse i Svendborg, men spændende, projektet er spændende alligevel. Ja, og her ser man for oven det, der skal fascinere os fremover, nemlig et tårn, der rækker 64 meter op i luften, og som har hængende et vindue, som skal svinge. Og jeg vil gerne fortælle, hvad det er, hvad at der for mig er fascinationen. Newtons første lov, den siger, at et legeme, som ikke er påvirket af kraft, eller som er påvirket af kræfter, der indbyrdes ophæver hinanden, enten vil være hvile eller beskrive en jævn bevægelse. Det passer bare i, at hvis man registrerer bevægelsen i et roterende koordinatsystem, så vil man se, at det passer ikke. Så vil bevægelsen ikke være sådan. Man kan kun forklare bevægelsen i et roterende koordinatsystem ved at tilføje nogle kræfter. Og det er den måde, som fysikere reparerer på det. Det er, at vi bliver nødt til at lave mekanikken, så den kraft skal være i massegangsacceleration. Det skal den være. Derfor må vi lave nogle nye kræfter. Og alle kender den kraft, vi må tilføje i roterende koordinatsystem, nemlig centrifugalkraften. Det er det, der er formandet til at blive spanden, når man gør sådan her. Men hvad man ikke så kender så godt, det er en anden kraft, der hedder Corioliskraften. Den er mærkelig. Hvorfor er den mærkelig? Det er fordi, den påvirker kun legemer i bevægelse. Det vil sige, at legemer, som stiller, har ingen Corioliskraft på sig. Jo, at det begynder at bevæge, at man bevæger legemet, så vil der være en kraft, som tvinger legemet til at røre. På den nordlige så, og på den sydlige halvkugle, der vil et legeme, der ellers ville være til retlinjet, et bane, der ellers retlinjet, den vil krumme til venstre. Det forklarer, hvorfor man altid slicer, når man spiller golf. Ja, det kan godt passe. Jeg ved ikke rigtig, det vil jeg lige tage over overvejelse, fordi der er mange ting, som ikke skyldes Corioliskraften. Det kommer jeg tilbage til. Corioliskraften skyldes jordens rotation, og den har meget stor betydning for klimaet. Den har også betydning for erosionen ved floddeltaer. Det vil jeg komme tilbage til. Først, så er der Foucault-Vanduet. Her har vi Florida ud til venstre, og det er en cyklon, eller en typhoon, eller hvad man kalder det, hurricane. Det er et vejrfænomen, der inde i midten, der er et lavtryk, som er opstået på grund af noget luft, der kan gå lige op i himlen. Det vil sige, at der er et lavtryk, og nede lavere, der vil luften sige, hvor skal vi hen? Jo, vi skal hen til et lavtryk. Men på vej derhen, der kommer Corioliskraften og siger, at vi skal til højre. Derfor så bliver lavtrykket ikke udlignet særlig hurtigt, fordi vinden, der kommer styrken hen til lavtrykket, går til højre. Og det gør de fra alle retninger, og så bliver det sådan en her. Så det er forklaringen på, at vi har på den nordlige halvkugle sådan nogle cykloner, der altid kører med. Yangtze-floden, den er her fra Shanghai, og hele Yangtze-flodens delta er præget af Corioliskraften. Til højre eroderer den, og til venstre, der aflejer floden. Og vi kan se, at alle de aflejringer, vi har her,
det er aflejring af floden, og det skyldes altså, at når floden har kraft på, så går den til højre og begynder at erodere, og når den ikke har så meget fart på, så går den ud i alle mulige andre retninger. Så er der nogle ting, som folk tror er styret af kosmologisk kraft. Det er, hvad vej vandet løber ud af badebarnet. Og alle mener mere, at på den nordlige halvkugle går det til højre, ligesom cykloner, og på den sydlige halvkugle til venstre. Men altså, hvis man prøver det i sit badekar, svinge den til venstre på den nordlige halvkugle, så går det fint. Så det er ret tilfældigt. Der er flere forsøg, hvor man, hvis man lader vandet stå fuldstændig stille i flere dage, og så begynder at åbne, så vil rotationen være ved uret. Men det er ikke særlig interessant. Da toget slid på skinnerne, troede man også var skæv, fordi toget blev presset til højre, men det passer ikke. Det er for småt. Nå, en meget simpel forklaring på kosmologisk kraften har man på et pendul. Hvis man tager et pendul op på Nordpolen, og så begynder at lade svinge, så vil dets plan delvis stå stille i forhold til solen. Det vil sige, at jorden vil rotere rundt nedenunder. Og det vil så, hvis for en person, der kigger på pendulet, der står og kigger på pendulet og drejer rundt med jorden, der vil se ud som om den drejer rundt. Og så kan man altså sige, at det er en konsekvens af koriolisk kraften, og man kan også se efter, at den drejer til højre, og hvis den drejer til højre, så det kommer til at passe med, at jorden går den rigtige vej. Så det er en meget intuitiv forståelse af, hvorfor et pendul, når det svinger, i hvert fald på Nordpolen, drejer sin svingningsplan langsomt. Og så kommer det svære, det er, hvad sker der så længere nede på vores breddegrader? Der er pendulsnoren hos skrå set udefra. Og så svinger den der, og hvad gør man så? Og det er faktisk meget svært. Derfor har vi fysikere til at sige, at vi kan ikke bruge vores intuition. Vi bliver til at skrive en formel op, og der viser det sig, at det er bedst at lave en ny kraft, der er koriolisk kraften, som den hedder 2 omega v m og så videre. Det er der for. Og det mærkelige ved det er, at den koriolisk kraften også nede på vores breddegrader er den samme højrette kraft, uanset om man går øst-vest eller nord-syd eller skråt. Den er altid den samme, bare bevægelsen af verden, så er koriolisk kraften. Godt. Så skal vi så se på pendulet, Svendborg-pendulet. Hvad kalder det Svendborg-pendulet? Det skal stå i Svendborg, og det er et pendul, der vil blive drevet. Vores pendul er ikke drevet. Det hænger bare og går i stå til sidst. Det pendul, vi har, ligner Svendborg-pendulet på den måde, at det er stadigvæk 64 meter højt. Massen af 1,5 ton, eller 1,4 tons, 8 mm, vejerne er 8 mm tyk. Og pendulet startes, ja, vi starter det faktisk med 7 meter ude. Og for det pendul, der er der nogle ting, vi ikke behøver at lave eksperimenter for at vide, nemlig hvor langt pendulsvingen. Og det er der sagt på. Det står rejslet i. Det er en meget simpel formel, der ikke er blevet tvivl om. Foucault-regningen, den vil være således, at der vil være en sideværs bevægelse på 5 mm per svinge. Så det er det, I skal prøve at kunne se. Og det kan, altså hvis I står der i 20 minutter, så vil I ikke kunne se.
Hvad ved vi ikke? Vi ved ikke, hvor meget vinden, hvor meget luften dæmper, fordi der står godt nok en masse ting i bøgerne om friktionen af luft mod kugle. Men det er ikke helt sikkert, hvordan man kan stole på de der ting. De ting, der står der, er fra nogle andre skalaer. Så derfor er det vigtigt at vide præcis, hvor meget pendulet bliver dæmpet af luften. Og i Svendborg-pendulet, der skal denne luftdæmpning, den skal kompenseres af en pumpeeffekt, og jeg vil slet ikke underholde jer om de mange måder, man kan holde sådan et pendul i sving. Det kunne jeg bruge 4 timer på. Meget spændende. Den anden ting, som er vigtig, det er, hvilken indflydelse har vinden. Den er jo beslægtet med luftdæmpningen, fordi det har begge to noget at gøre med, hvor store kræfter en luftstrøm virker på kuglen, uanset om luftstrømmen skyldes vinden eller at kuglen bevæges. Så det er beslægtet. Og derfor kan vi faktisk godt finde ud, vi kan godt slutte noget om vinden. Vindpåvirkningen ved at studere dæmpningen. Men vindpåvirkningen, den fortæller, at så bliver det jo skudt ud i den ene side. Hvordan vil Foucault-regningen så vise sig? Og det kan man diskutere mange gange, men vi har haft mange gode idéer. En af idéerne, det er at kigge med videoer, og hvis så er det lidt skævt det hele, så vil videokameraerne justere det, og så vil man stadig kunne se på grundregningen. Og formålet er jo, at vi skal have svendborgenser og besøgende til at fascineres umiddelbart af det der Foucault-regning. Så er der andre vilde idéer om at få Foucault-regningen og ophæve af virkningen af vinden, nemlig ved simpelthen bare at flytte løjet, så det hele tiden svarer det kunne man jo godt, det kunne man godt se sig, ikke? Der findes ikke præcise teoretiske modeller, der kan give svar på de her spørgsmål, og derfor laver vi forsøg. Forsøget, det store spørgsmål, det er, hvor stor er drag-koefficienten? Det er en koefficient, der forbinder kraften fra luft, der kører forbi en kugle, med vindens hastighed og dets masse fylde og så videre så videre. Der er en drag-koefficient, som vi ved ikke rigtigt, om den er 1 eller 0,1. Altså for racerbiler er den 0,1 med indslået bremser og så videre. Men det er de andre hastigheder, vi bruger, så derfor kan vi ikke rigtig regne det. Hvis den er 1, så er der altså så har vi 2, så har vi et andet scenarie. Og I kan selv prøve at se, hvordan vi har faktisk det problem her. Vi har placeret med tilskuerne således, at man kan se Foucault-regningen, det vil sige, man ser pendulet sådan her. Men hvis man ser pendulet sådan her, så vil man kunne følge, hvordan udsvinget dør hen. Og den henløb, den vil vare, hvis vi har drag-koefficient 0,1, så vil den vare i 6 minutter for at komme fra 5 meter udsving til 4,5 meter. Hvis vi har drag-koefficient på 1,0, så vil den dæmpning være hurtigere, og det betyder, at det kun vil vare 77 sekunder, så vi fra 5 meter til 4,5 meter. Så det er det, vi ønsker at vide. Jeg ved ikke, om vi har mere. Nej, det har jeg ikke. Det er det, som vi ønsker at vide. Så det, I skal kigge på, det er på grundregningen, og så eventuelt at se på, hvor mange sekunder det varer, før at den går til 10%. Eller det går ned til 10%. Ja, det var faktisk, hvad jeg havde tænkt på at fortælle jer. Et spørgsmål.
Jeg var forskellen på, du sagde sådan den der på kurtvejning, og så var der den anden der koefficient, der er den på mindet om det. Ja, altså der var to slags kræfter. Ja, den anden kræft, det var der centrifugalkraft. Ja, den anden, den fluorisk. Ja, hvad var forskellen på Foucault-kraften og fluorisk? Jamen Foucault er ikke en kraft. Foucault er den, han har givet navn til en dun, som viser koriolisk kraft. Okay. Og koriolisk skal slet ikke udtales som Foucault også udtalen fint på fransk. Men koriolisk skulle også udtales, det har jeg fået at vide på, at koriolis. Så koriolisk er en kraft, der har givet navn til en kraft. Mm. Og Foucault har givet navn til en kraft, som okay. Den vandrette forskydning, som for eksempel står i sidste linje på 50 cm, er det en afvigelse fra... 50 cm? 50 cm, ikke? Den sidste linje. Jo, altså, ja, den sidste linje, der siger jeg, at med den drag-koefficient, der vil en vind på 10 meter per sekund give en forskydning af pendulet hen mod vindsiden. Ja, og det jeg spørger om, det er altså en afvigelse fra det ideelle pendulsvinkel. Det er en afvigelse fra, altså i vindstille står pendulet her. Ja. Når vinden er der, så står det her. Ja. Og det er den der er 50 centimeter. Ja, for det er nogen betydning for den rotation, ja. Man ser i nej, ja, jo større den er, jo sværere er det at lave mekanismer, der kan vise på grundregning. Kongstanken for alle, der arbejder med Foucault-pendulet, det er, at den vælter nogle dukker på vej. Ja. Og så vælter den nogle dukker, men hvis man har vind, så ved man ikke, hvor man skal stille dukkerne. Så det er altså en afvigelse fra den ideelle svingning? Ja. Det er en afvigelse, det er en vind, det er en forskydning af hele bevægelsen, 50 cm hen imod væg. Ja. Og det vil sige, hvis den hænger helt stille, lad os antage det, så kommer der en vindstyrke på 10 meter per sekund. Ja, så vil det sætte sig en halv meter. Det er for meget. Ja. Så er det bedre, hvis det var 10 centimeter. Ikke? men vi ligger der i vinden. Vi ligger, jeg vil sige, vi har fået nogle forsøg ude. Det er ikke lige de første, der ser det. Og det skulle, der ligger vi altså et pænt stykke midt i den. Ja. Hvad er det med Foucault-drejningen? Jeg forstår, det må have noget at gøre med, hvor på jorden man finder sig. Det er sådan 29 timer og 20 minutter, står der her på papiret. Men jeg siger, at rykker vi længere mod nord, så på en højere breddegrad, så vil det tal ændre sig, at jeg resulterer på kvaser og sådan noget. Ja, altså på kvaser vil der ikke være nogen Foucault-drejning. På nordbrugen vil det være 24 timer. Ja. Det er altså afbrugt vores afstand mellem ekvator og jordpolen, der afgør det. Ja, det er regelbart. Ja. Men der findes en formel. Og det der med, at vi forstå Foucault-drejning. Fysikere bruger faktisk næsten ordet at forstå. Vi bruger ordet at blive vant til. Koriolis-kraften er blevet vant til, fordi nu er det en lang form at holde sig. Men det er svært at forstå det i Tunis. Ja, spørgsmål mere. Ideen med Foucault-pendul, det var, at den skulle have en eller anden form for nøjagtighed, sådan at man på den skala, når den drejer sig, kan stille sit ur efter det. Ja. Hvor meget vind skal vi have for, at det er meningsløst? Ja, det. Fordi at hvis den ikke har en eller anden agtighed, der er så ideen med pendulen, fordi så svinger den jo bare, så vinden blæser, ikke? Nej, fordi vinden vil ikke påvirke den til at dreje rundt. Så hvis man observerer svingningsplanens vinkel med noget, med noget fra, der er ikke med vandret, for det vil vinden gøre, at svingningsplanen dreje, men ikke, altså vi drejer omkring en vandret akse. Ja. Mens Coriolis-kraften vil gøre, at svingningsplanen drejer om en lodret akse.
Og den er uændret. Og den er uændret. Ja. Så er det så et spørgsmål, kan man lave nogle systemer, så man umiddelbart filtrerer rotationen omkring jordbalancen? Altså, for den observeret? Ja. Har vi ikke fået løst problemet med friktionen deroppe, hvor den bliver hængt? Det hører med til pumpningen, hvordan man skal få friktionen. Der er både luftfriktion, og så er der også friktion oppe i hængslingen. Den er, der er mange teorier om det. Det er meget langt at komme ind på. Okay. Altså, hvis der er meget friktion, så skal man bare pumpe lidt mere. Altså, og det, jeg kan sige, den måde, vi pumper på, det er at løfte ophængningspunktet op og ned. Det er den, jeg har foreslået. Men der er også nogle andre, der har foreslået med, at man skal have noget indeni. Det virker også. Det vil vi ikke være tæt. Ja, jeg siger tak for. Nu vi hører lidt om, hvad det er, man gerne vil undersøge, og hvorfor det opfører sig, som det gør, så vil jeg lige sige et par ord om, hvordan vi så tester det i praksis. Vi har hørt snakke om en forsøgsgule. Poul ringede til mig en gang i 2015 og sagde, goddag, jeg har fundet dit navn på en hjemmeside her. Jeg tænkte, er du ikke sådan en, der kunne være med til at lege med penduler? Det skulle jeg så lige tænke lidt over, fordi jeg tror mere på Newton og de der gutter der. Og til det kan jeg jo sige, at her kl. 15, der har jeg en ny optræden på slag inden for Dansk Magnetisk Forening. Og det har altså ikke noget med magnetiske tæpper, som jeg gør, det er meget seriøst. Men det lugter da lidt. Men Poul han sagde til mig, kunne vi ikke hænge en kugle op i den der høje kran og så svinge lidt med den? Typisk jeg lidt på at tænke over, det kunne godt være, at vi kunne det. Det snakkede vi lidt frem og tilbage om. Og så gik jeg til min direktør, Carsten Aage, og sagde, tror du, det er noget, vi vil være med til? Og det ville vi så godt. Så det har vi gjort næsten gratis. Forudsiger så også, at vi skal have en kugle, der skal være 1,4 meter i diameter, fordi det er en milliard del af solens. Det var da godt nok fantastisk, at man lige har ramt 1,4. Så det var jeg hen og slå op. Og så kunne jeg se, at det passer ikke helt. Men de der decimaler, der skulle være efter her, dem kan vi smide altså ikke være med til. Så vi landede på 1392 mm. Det var ligesom, og så har man så brugt malet den bagefter, så nu passer det alligevel, ikke? Og så har vi lavet den sådan, at vi har hældt noget vand i den. Det I ser her, det er egentlig et snit i kuglen. Den har en vandtæt på den her i midten. Det kan man ikke se her, men det bliver den noget svært faktisk. Så det, jeg skal forestille jer, det er i den nederste halvdel af kuglen, og i det rør, der står her i centrum, op til cirka det niveau her, der er der vand i den, og rækker den i stålet, og den giver en vægt på 1430 kg. Så hænger den 21 kg vejen. Vi hænger den op i vores talfart. Man kan lige løfte den, som I kan se. Og den vejer selv godt 5.000 tons, så den står sådan rimelig stabilt. Fordi det der var humlen i det, der når vi begynder at svinge med noget her nede i bunden, så vil det ophængspunkt, der er oppe i toppen, det vil jo også gerne begynde at stå og svinge med alle vejer. Det ser ikke ud til, at det svinger i alverden, når vi står og kigger på den hernede, vil jeg sige. Men for at undgå det, så har vi faktisk gjort det, at vi har taget 4 af vores 300 tons hovedpejs og koblet sammen med nogle kaldet kombinationsåg. Så vi har 3 åg og 4 krogblokke, der tilsammen danner en blød masse på 130 tons, der hænger i nogle vejer. Når vi så hænger 1,43 tons pendul ned i bunden af det, så skulle vi gerne få en bevægelse i toppen, der ligger lige lidt over 1% af det, vi har nede for neden. Og det I også vil kunne se dernede, hvis I lægger nakken tilbage, det er, at der er ikke noget, der synligt flytter sig deroppe. Men havde vi nu haft en lille byggekran, så vil det jo stå og køre sådan her. Og sådan ser det skematisk ud, når vi hænger kuglen i kranen. Her er den trukket ud til de der 5 meter, der Poul snakker om. Gør vi med en truk, med et bånd omkring og en snor, og så kan I se, at der er en hukkeblok, og så har jeg en økse. Og så kapper vi snoren, og så begynder kuglen at flytte sig, og båndet der lidt falder ned, og så hænger den og svinger. Så det er det, vi får at se dernede.
starter på den måde, det er meget opbakket.
Thank you.